Hej hej, jeg er Benny One. Velkommen tilbage til noget mere SimCity. Som I kan se, så fik vi tømt det sidste skrald her. Hvad er noise? Hvad jeg skal lave den her episode, det ved jeg ikke, det finder ud af. Lige om lidt. Altså, jeg er også en pølse i år her. Nå, vi skal bygge nogle parker her, tror jeg. Bum bum, du. Sådan siger det. Det vil jeg ikke cranke nok op, det der. Det gider jeg ikke. Cancel it. Vi vil lortet ned. Bum, ja. Vi vil lortet ned. Jeg har brug for, at de... det er godt, man er ked af det der. Ja, men prøv at... Jeg har brug for noget dyr og noget. Meget dyr. Nyt. Sådan der. Jeg skal have høj velfærd, ikke? Hvorfor er du sur? Hvorfor gods? Har jeg ikke. Ja, det skulle godt være, at de ikke har noget. Det bruger flere arbejdere. Er vi faldet i... Vi er sgu da faldet. Vi er helt oppe på 6.000. Hvad er der sket? Hvad er der sket? Hvorfor er du sur af? Lukket resten af dagen? Ja, hvorfor er du sur altså? Det kan godt være, at vi skal til at bygge noget skole. Så ved du hvad, det gør vi nu. Bygger en folkeskole. Vi går lige her. Ej, lad os bygge den herover. Sådan der. Og så skal vi også have nogle busstopsteder til folk i skolen. Nu planter vi lige op over det hele. Bare over det hele, du. Pump that shit everywhere. Det skal bare plantes ud over det hele. Spred som skam. Ja. Det er fint nok lige nu. Og så går vi bare kan upgrade det her lige med det samme. Fuck, hvor mange penge, mand. Det er så ikke set. Hvad sker der for det? Og klasselokalen her. Right her. Right her. Right her. Bare fordi vi har mange monies altså. Bum! Det gør også sådan der. Fedt. Så skulle vi få en masse studerende, ikke? Ind. Og så var den befyldt rimelig hurtigt. Hvad gør sådan folk gør til det? Hæver ejendomsværdien på mediumindstand. Ja. Hvad skal vi gå fra? Nu cranker den her helt op, mand. Fuck, det bliver nice. Se, den cranker helt op. Og så universitetet kan bygge måske hernede, eller... Hvad kræver det her? Gymnasium kræver uddannelsesvalg. Ja. Yeah. Hold da kæft, man. De cranker også bare helt op herovre. Det er nice at se. Hvad fanden var det, der var der? Var det bare hus? Ja. Yeah. Shit, man. Der skulle det hus der. Ikke noget guldsleverance. Det var ikke godt, hva'? Nu går den ikke, hva'? Kunne ikke komme i skole. Hold nu kæft, man. Nu kan I komme i skole, ikke? Så skal I ikke bare gøre noget. Der er sådan et kæmpe hus. Det kan også være, at vi skal fjerne det herovre. Hvor fanden er det her? Ja, fjerne den dam der, altså. Og
så lad os bygge... Ved du hvad? Jeg prøver faktisk at fjerne det hele her, tror jeg. Prøv at fjerne det hele her. Og det der. Yes, væk med det. Og så også lige slet det der. Og der. Vi skal prøve at bygge en kæmpe... Vi kan bare bruge hele den side her, det glemmer jeg faktisk lidt. Så hvorfor bygger vi ikke en kæmpe... sportspark lige her? Ej, det er der ikke plads til. Fuck noget pis. Der er... Hvorfor er der plads til? What? Hvorfor er det hus, der er der, eller hvad? Hvorfor er det plads til det midten? Det giver ikke nogen mening. Er det ikke den samme bredt? Det er noget pis. Det er noget pis. Åh! Oh, hvorfor er der plads til det der, men ikke her? Oh, det frustrerer mig voldsomt. Hvad er det her? Skaterpark. Finpark. Så vi plante nogle spå. Hvor smart det der, ja, sådan der. Pisse fedt, man. Så cranker vi også i shit op der i midten. Det er jo altid en god ting, ikke? Skolen giver mig gas. Yes. Fuck, vi har mange penge, mand. Det er helt vildt. Nå, så yes. Det er lidt godt. Varsen over de mange arbejdere. Sikkert, altså. Helt byen lige cranker op, der må snart flytte nogle flere til. Tænker jeg. Håber jeg. Kan være, vi skulle bygge nogle flere zoner her. Så hvis vi fjerner vandværket herovre. Det er ikke mere hus, der. Så bliver vi jo se, hvad den er. Så. Så skulle vi gerne få nogle flere indbygger. Må man håbe. Shit. Åh, det er stort, det der. Fuck, man. Gigantisk bygning. Det er bare giant. Lad os bare komme ud. Skyskrabere. Fuck, hvor fedt, man. Jeg mangler for det her til at... gro. Surlig for godsleverance. Jeg gider ikke købe religionsting. Ikke lige nu. Brug for arbejde. Men der er jo lige kommet flere mennesker. Det er lige stedet voldsomt. Og han er arbejdsløs lige nu, altså. Jeg forstår ikke. Det forstår jeg ikke. Der er kommet flere mennesker til byen. Det er vi enige om. Sælger en masse. Skide godt. Det går godt. I får bygget flere bygninger derop. Så jeg kan ikke se, hvad problemet er.
Nu opgraderer den her også. Det er måske bare et spørgsmål om tid, lige lad det opgradere. Det er noget håb. Så lad os lige bygge videre her. Sådan der. Og sådan der. Vi kan også lige bygge... Vi plejer at gøre her. Ja, så må jeg sige, det bliver noget tykt. Whatever. Ja, men det er jo meget fint. Kan vi jo gøre... Kan gøre... Jeg kunne faktisk godt omvendt her. Vi kan prøve lige at få en fjern der igen. Se, vi har 4, så hvis vi fjerner den her, den her, og så bygger, sådan her, så har vi en ekstra tyk midte her, ikke? Og der kan så være et eller andet, I don't know. Gør eller et eller andet. Det var det. Fanden kan vi gøre det? Jeg finder ud af senere. Det er lige meget nu. Nu har jeg i hvert fald lige stedet, kan man sige. Og det går bare nice her. Hvad siger I her? God, jeg fyldte ikke, men jeg gider sgu ikke bygge en folkeskole til. Det gider jeg ikke. Nu bruger vi så ikke over, der er... Nu er der arbejdsløs i stedet for. Det er noget værre noget, hva'? Ikke nok af mig. Okay. Har nogle huse? Her skal jeg jævnes med jorden. Nej, okay, godt. Pisse fedt. Nu er vi til små her. De hus er små. De kan godt være større. Lad os bygge en sportsfuck jo her. Måske lidt dumt, men whatever altså. Fine bakker. Pladser. Og meget andet spændende. Ikke godkendt. Pladser. Ikke god kæm. Så løgn, ikke? Hvis jeg ikke nogen. Fine pladser. Store sportsbakker. Vi kan bygge en kæmpe sportsbakke her. Ja, men så lad os få nogle flere arbejder her, ikke? Så vi gør sådan her. Og vi kan få noget hus der. Og noget hus her. Og jeg kan få noget butik action, ikke? Så skal vi skrive, hvad der skal være her. Ja, jeg har delt over midten. Og skal vi ikke motorvejen, hvis det synes jeg. Delt op sådan der. Ah, det er sgu ikke. Går bare tre hotdog stands lige ved siden af den anden. Ja. Hvad hedder du? Pers pølsevogn. Lige i bollen. Død hund i dig. Sendes hunden. Mangel på arbejder. Hold nu kæft, altså. Nå, jeg ved ikke, hvad vi skal have, men der kan være andet på et tidspunkt. Mangler vi strøm, eller hvad? Ved du hvad? Hvad med, at vi fjerner den der vindmølle der? Og så bygger vi et atomkraftværk.
Buddha, you're gonna do that, do that. Bygger et fucking atomværk lige her. Boom. Og den skal bruge rigtig meget vand, hvis jeg husker rigtigt. Så vi cranker lige den op, tror jeg. Filterpumpe. Alle har brug for vand. Hvis jorden er forurenet, har du ikke lyst til at drikke vores tænder. Så vi sætter lige sådan en herovre. Sådan der. Jeg kan huske, at kraftværket den skal bruge rigtig meget vand. Hvad siger jeg her? Hold nu kæft, hvor mange på arbejde, altså. Man er lige kommet 2.000 ekstra mennesker i byen, og så er det man ikke arbejde. Altså, giver du bare en super pænt meget strøm, eller hvad? Ja, lige bortset til den der. Nå, det er fordi, den er død. Ingen strøm, sæt mand. Mangel på arbejde. Hvorfor bliver de her ikke større? Det må bruge for nogle mindre pakker ting. Nå, det kan være, at de skal bygge noget til... gå til skole og sådan noget. Der kunne blive gode af de her. Very good. Sådan der. Og så måske lidt ekstra pakker eller et eller andet. De hjælper altid. Jeg ved, at på et tidspunkt får vi også borgmesterhus, så det kan være altid. Når vi går på 10.000, ja, så kan vi bygge borgmesterhus, så kan vi blande det her eller sådan noget. Og indtil videre, så kan vi lige... Og så er der huset der nede der. Og så er der nede her. Og så gider jeg ikke høre mere med mange på arbejde, altså. Det gider jeg ikke, men det er fedt at se. Åh, det er nederen. Bum. Røg den facebandje. Hvad siger den her? Jeg har så meget plastik, så vil gerne have plads i handelsen, så vi kan være med. Jamen, så gør det. Godt, så skal vi bygge en handelscentral til. Og hvad siger du her? Ja, jeg kunne også bare købe... Det her kunne jeg eventuelt købe. Mere opbevaring. Hvad har vi her? Det har jeg allerede, okay. Jeg skal lige jævne den her vej med jorden her. Er der mere plads, ikke? Nej. Det var der ikke. Okay, så vi skal bygge en godscentral til. Vi kan fordele det her op. Så skal du have noget rart. Så vi kan bygge en... Så kan jeg bygge en borgmesterbolig herovre. Lad os bygge den lige. Prøv gerne bygge den. Lad os bygge den her. Og den spørger så meget til hele byen. Fedt, mand. Hvorfor er det ikke højere? Ja ja, nå. Det var den episode, jeg håber jeg nyt den. Husk, at hvis I gerne vil se mere, og hvis I bare har nyt episoden, at like. Jeg er Ben One. Vi ses meget snart. Hej hej.